Modellen her bag mig, det er den nye Adria Super Twin, som er en nyhed til årgangen 2025-26. Den er bygget på Mercedes Sprinter og med 4x4. Den har mange nytænkende løsninger i sig, og meget af det er selvfølgelig også noget af det, vi kender fra de andre modeller. Blandt andet sammen lavet med de her trin. Det er på foran, der er det godt nok ekstra udstyr, men der er altså trin på, så man nu kan komme ind i den. Og det er jo fordi, den er de her godt 11 cm højere end en standard Mercedes Sprinter. Den er blandt andet standard udstyret med Alte dieselvarme. Den har tagregling som standard. Den har 4x4. Der er virkelig tænkt over opmagasineringen i den. Fordi det er jo sådan, at Sprinteren, det er jo grundlæggende lidt mindre bil at bygge i en afskamper i. Men man har altså formået at lave rigtig mange gode løsninger. Derudover i forhold til mange af dens konkurrenter, så har Adria også fået udviklet et panoramatavle i fronten, som gør, at den egentlig virker noget større, end den er. Indvendigt, der er rigtig mange af de detaljer, vi kender fra Twinen i forvejen, men der er også mange nye ting. Blandt andet sådan noget som loftet, der er med filterbeklædning, og hvor man har fået integreret LED-belysning. Som jeg nævnte udenfor, så er den her med Alte dieselvarme. Det vil altså også sige, at man har støbt varmerør ned i gulvet, så man her har en vogn, der kan klare vinterkørsel. Badeværelset herinde, det er også lavet med svingbar toilet. Altså det vil sige, at selve vaskvæggen er svingbar, så der har man altså også mulighed for at tage brusebad. På den anden side herover, der er det jo med et rigtig fint køkken. Det er sådan, det her det er 6 meters udgaven, og der fås den med 90 liters køleskab. Den kommer også på et senere tidspunkt i en 7 meter version, hvor man så kan få det store køleskab, og så selvfølgelig langskuende enkeltsenge. Heromme i sidegruppen, der har man også formået at få lavet en rigtig hyggelig atmosfære, fordi man har det her lidt mørke træsort, og så med nogle mørke låger, og så den her filterbeklædning. Og det gør altså, at der er en rigtig god stemning herinde. Er I også blevet nysgerrige på Adria Super Twin, jamen så er der altså mulighed for at bestille sådan en her hjem. Det er ikke en, vi har bestilt til lager, men ønsker man at komme ud og køre i sådan en her, jamen så kan den selvfølgelig sagtens bestilles. Se mere på outscam.dk, og ellers så kontakt os.